Vi skal herind. Det kan det ikke være. Kom nu. Det skal nok blive godt. Ja. Vi kører ud efter møblerne nu. Ja. Tak for hjælpen. Hyg jer så. Ja. Tak for hjælpen. Jamen, du var så lidt. Kan du hygge dig? I lige måde. Hey, Alma! Hey! Hey du! Jeg savner dig. Ej, lige måde. Har du det godt? Ja, hvad med dig? Ja. Hvad så, er vi klar, eller hvad? Født klar. Gud, vi skal også få planlagt festen. Festen. Ja, altså indflytterfesten. Vi skal jo fejre, at du endelig er flyttet alene. Nå. Ja, klart. Nå, men hvordan går det egentlig med Karl? Om han er så forvirrende. Nej, for den anden dag her, så var vi ude, ikke? Og han holdt min hånd helt op. Men så dagen efter, så skrev han bare intet til mig. Og jeg skulle starte alle samtalerne. Og så den der story, jeg der op, du ved. Han skrev heller ikke noget der. Jeg bliver bare sådan lidt, okay, hvis du kunne være så på den der date, hvorfor ghoster du mig så, og ikke svarer tilbage på mine beskeder? Og så er der også sådan... De var sådan... Du ved... Altså... Jeg kan bare mærke, at de dømmer mig. Men jeg prøver jo rigtigt. Altså... Men jeg bliver også sådan lidt... Altså... Okay, hvis de ikke kan lide mig, så er det jo dem, der er problemer, og ikke mig. Alma, lytter du? Ja. Jeg har det fint. Godt. Vi mangler ikke mange kasser nu. Jeg kan lige tage over. Jeg kan lige udse mig den næste kjole, jeg skal låne. Kig, du var løs. Nej, den her. Oh my god. Den her. Ej, jo, lige til festen. Ej, Alma, kunne jeg ikke lige låne den her kjole til festen, du ved?